vi nået frem til dette hysteriske sted. Historiske! Hold kæft, frøken Rasmussen. Endelig er vi nået frem til dette sted, der rummer hemmeligheden bag vores kultur. Er vi virkelig her, professor? Ja, frøken Rasmussen. Kan de mærke suset? Nej, men jeg kan mærke, at jeg har en håndspade i lommen. En håndspade? Må jeg være fri? Hvordan kan de kalde mit kæreste ej for en håndspade? Det er en graveske. Det føltes som en håndspade. Det kan godt være. Nu skal vi ikke tale isenkram. Nu skal vi tale fortid. Hvad var det? Hvad mener de? Hørte de ikke den hæslige latter, der skar igennem marv og ben og hud og hår og kød og blod og indre organer og lymfe og svin? Tak, frøken Rasmussen. Ja. Så talte papyrusrullerne altså sandt. Du godeste. Hvad sagde de? Ja, så talte papyrusrullerne altså sandt. Ja, det hørte jeg godt. Men hvad sagde de? Jeg sagde, så talte papyrusrullerne altså sandt. Ja! Men hvad sagde papyrusrullerne? De kan ikke tale, tåbelige kvindemennesker. Det er skriftruller. Hvad stod der? Det var da en helvedes masse spørgsmål! Hvad var det igen? Kun et sted har jeg hørt så hul en latter. Hvor? På Amager-scenen. Professor, hvad skal vi da gøre? Stans! Rør dem ikke! Hvad er det? Hvad er hvad? Hvad er det, der står der? Det er en sarkofag! Og det må være der, latteren kommer fra. Jeg vidste, at der var en grund til, at den stod på scenen. Lad mig! Der står noget her. Pokkers, det er jo skrevet på tegnsprog. Det er da ikke tegnsprog, herr professor. Det er hieroglyffer. Lad mig oversætte. Jeg har studeret på glyftoteket. Blærerøv. Oversæt! Ja! Denne sarkofag indeholder et 2.000 år gammelt revyfund. Aha! Hvor er det morsomt! Det ved vi ikke nu. Ifølge papyrusrullerne var der nemlig to revyer det år. Succesrevyen Sjov i Sahara og skandalerevyen Klatkære på Keops. Lad os åbne den! Ja! Nej! Tænk nu, hvis sarkofagen indeholder revyfundet fra Klatkære på Keops. Jeg må have fat i rullen. Skal de på toilettet? Nej, tåbelige kvindemenneske. Papyrusrullen. Men husk, ikke åbne sarkofagen. Ikke? Åbne sarkofagen. Ikke åbne sarkofagen. Det burde ikke. Men på den anden side, jeg er jo kun en kvinde. Kun en kvinde! Hvordan i alverden kan jeg få mig selv til at sige sådan noget? Skriger jeg ikke, når I piner mig? Bløder jeg ikke regelmæssigt hver 28. dag? Jo, men jeg åbner den alligevel. Åh, kom nu! Kom nu, din store, dumme stenstøtte! Det er allerede sket, frøken Rasmussen. Herr professor! Fuldstændig rigtigt, det er mig. Jeg har netop tydet denne rulle. Vi kan roligt åbne sarkofagen. Det viser sig nemlig, at revyfundet fra Klatkære på Keops slet ikke blev balsameret. Han må være sten død. God aften alle sammen, og velkommen til Klatkære på Keops! Åh nej! Nå, der sidder I, hva'? Mange tak, mange tak, mange tak, små appelmåtter. I sidder nok og spekulerer på, hvor jeg har været henne de sidste 2.000 år. Ja, jeg kom forbi den her lille etværelses med låg. Så stod der to ægypter, og så sagde jeg til dem, bevar mig vel, så blev jeg balsameret. Brrrt! Pas på med det! Pas på med det! Det er karavanedannende! Brrrt! Han lever! Ja, du lever, ja! Ikke engang kritikken kan slå mig ihjel! Nå, forleden dag sad jeg derhjemme og diskuterede ferieplaner med min hustru. Hun ville gerne et sted hen, hvor hun ikke havde været før. Så sagde jeg til hende, prøv køkkenet. Brrrt! Så stop ham dog, frøken Rasmussen! Er de i øvrigt klar over, at over halvdelen af de ulykker, som sker i hjemmet, de sker i køkkenet? Og det er også mænd, der skal æde dem. Nej! Nå, trænger vi til en lille sang, hva? Hva? Are you with me, Copenhagen? Are you with me, Copenhagen? All right, give me a cook! All right, give me a cook. Give me another cook. What's that spell?
cook? Cook. What's that spell? Cook, cook. One more time. Cook, cook. I can't hear you. Cook, cook. Åh, vi går gennem skoven. Kuk og gøgen for oven. Det er dejligt at høre. Lad os prøve en gang. Whenever I say go, I want everybody to clap their feet and stand there. All right, forget it. Tiri, why don't you help me, Copenhagen? Holder jeg, tiri, holder jeg. Kuk, holder jeg, tiri, holder jeg. Kuk, holder jeg, tiri, holder jeg. Hold din kæft. Hold den her i spændet. Holder jeg, tiri, holder jeg.